Jeg er vant til ensomhed. Jeg er vant til ensomhed. Ifølge psykologer er de, der ikke kan nyde ensomhed, ikke raske. Ifølge psykologer er de, der ikke kan nyde ensomhed, ikke raske. Ifølge avisen har der været et jordskælv i Peru. Ifølge avisen har der været et jordskælv i Peru. Jordskælvet ryster jorden. Jordskælvet ryster jorden. Han ryster af kulde. Han ryster af kulde. Jeg er meget følsom over for kulde. Jeg er meget følsom over for kulde. Hun er meget følsom og skrøbelig. Hun er meget følsom og skrøbelig. Dette er en sjælden og skrøbelig blomst. Dette er en sjælden og skrøbelig blomst. Marie smiler sjældent. Marie smiler sjældent. Hun smiler altid. Hun smiler altid.